Ja, eller bare smide det hen til, hvor vi får kaffe, kan vi ikke det? Men det kan vi gøre. Nej, ingenting her, vel? Nej. Skal du ikke have det med ned til vandet, det der? Hvad? Skal du ikke have det med ned til Nej, vandet? nej, de skal stå på bålet, der hvor du sidder. Kan jeg ikke? Skal vi ikke have den med? Jo, men så kan du have håndklæde. Hvad med din morgenkåb? Var du ikke den med? Jo, men den er på lille kant og håber på Skal du ikke have saunaen. morgenkåb med, Karl? Nej, jeg hopper ind i saunaen. Hvis du sidder her nede, så vil du bare sidde her musik, jo. Ja. Vi har lige mødt en Brøndby-fan. Han var gul og blå i hovedet som en narkoman. Jeg så på ham og sagde disse ord. At ordene han ikke fatter spor. Du til grin, Brøndby-svin, for du sniffer lige. Når jeg ikke er med tilbage, så tager du hele og bistand. Ja, det synes vi bare er sandt. Du skulle have været pletten på et lag. Men de er på. Høj for helvede, specielt også når jeg filmer. Hej Karl! Hvor godt at se dig? Og jeg kommer op igen. Ja. Hiver du mig op, hvis jeg ikke kan? Nej, Prøv at du flyder altid ovenpå, Karl. Ja, ja. Jeg vil gerne lige have lavet en video her. Sådan, han også. Ja, ja. Oj, nu blev jeg der våd. Nu skal du bare lige blive dernede et par minutter, Karl. Husk vejrtrækningen. Og hvor er det godt. Lige før det bedre end 6, mand. Ej, hvor er du god. Godt, Karl. High five. Ja, ja. High five. Så. Og du også fryst. Ja, det fik jeg så også med over din video. Nu er der ude. Men så og et eller andet tidspunkt, så skal vi jo snakke om her, der til at sige, Det gør han. Det bedste tøj, ingen tøj. ja, det er rigtigt. Det nager jeg ikke. Det er jeg ikke, nej. Ja. Sådan, Karl. Det var ophavsmanden til det hele. Fy for helvede, det smager, mand. Men du skal da heller ikke sluge. Nej, det kom sgu da ind i min næse, og jeg vendte rundt, mand. Husk at spytte ud. Det har jeg ikke gjort. Så. Sluk. Ja, sluk. Det er for sent. Ja.